Hej, jeg vil gerne vise, hvordan man laver en summekurve i programmet TI Inspire CAS. Jeg starter med at vælge lister og regneark, så jeg får de her felter. Og derefter så har jeg et eksempel herinde på nogle intervaller og frekvens og den kumulerede frekvens. Jeg starter med at skrive i felt A afstand. Og i felt B skriver jeg min kumulerede frekvens. Derefter så springer jeg gerne lige det første felt over, fordi der skal vi bruge noget senere. Så skriver jeg mine intervaller ind, og jeg skriver den høje ende af intervallet, altså den højre side. Så det vil sige, at jeg skriver 2, 4, 6 og 8. Derefter så tager jeg min kumulerede frekvens fra mit skema, og det er så 23, 34, 68 og 100. 23, 34, 68 og 100. Derefter så tager jeg så det venstre punkt i mit første interval, og det var 0, og den kumulerede frekvens er 0. Derefter så vælger jeg heroppe, der vælger jeg så indsæt, diagrammer og statistik, og får altså mine punkter her. Derefter så vælger jeg at trykke på klik her for at tilføje variabel, og så i den nedre del, der vælger jeg afstand, og den venstre side vælger jeg kumuleret frekvens, og så får jeg nogle punkter her. Derefter så højreklikker jeg på et punkt, og trykker forbind datapunkter. Og der er sumkurven så. Det var det. Og det er sådan, man laver en sumkurve i TI Inspire CAS.